Det er ikke kun, når man er langt væk hjemmefra, at man kan mærke følelsen af hjemve. Det er ikke kun, når man er alene, man kan føle sig ensom. Man kan være ensom på et dansegulv på en natklub, fuld af mennesker, eller i en tæt pakket flyvemaskine på vej rundt om jorden. Eller man kan føle sig ensom, når man forsigtigt lukker døren og lægger sig i sengen ved siden af ham, der allerede ligger der. Man kan føle sig meget tæt på hjemme, selvom man ikke taler sproget, eller kender krydderierne, eller forstår menneskerne. Man kan rejse til Istanbul for at købe et stykke sæbe, tage videre til New York for at drikke en kop kaffe, og slutte dagen med en solnedgang i dispensar. Og ikke et eneste øjeblik føler man hjemve eller mærker ensomhed i sit bryst. Den næste dag kan man stå op og gå til slagteren for at købe et stykke lammekød, uden at føle, at man hører hjemme nogen steder. Og så er det, man forstår, at livet er alt for vigtigt til at blive taget alvorligt.